For at give et indtryk af, hvor let det er at bruge vores webshop, vil vi nu vise, hvordan et køb gennemføres. Klik på den kategori, du ønsker at se, og vælg den style, du gerne vil købe. Her ser du al relevant information om stylen, sortiment, boksstørrelse, farver, image, billeder med videre. Vælg Buy Product og gå derefter videre til indkøbskurven. Herfra kan du enten gå tilbage og fortsætte med at handle, eller du kan afslutte din ordre. Vi beder dig tjekke, at fakturerings- og leveringsadresse er korrekte. Klik nu Proceed to Review. Denne side opsummerer din ordre samt adressedata. Hvis alt er korrekt, klik så Confirm Order. Vi har nu modtaget din ordre og siger mange tak. Du vil modtage en mail med ordrebekræftelsen, og du kan også vælge at printe den direkte fra denne side. Du er velkommen til at fortsætte med at handle, eller du kan logge ud og i stedet vende tilbage næste gang, du har brug for nye styles og inspiration. Det er lige så simpelt, som det ser ud. God fornøjelse med din fremtidige webhandel.